Allerførst vil jeg godt sige til jer, at jeg er både rigtig glad for, jeg er også stolt af, og jeg er rørt over, at vi også igen i år har så mange frivillige, der gør en stor indsats og gør noget for dem, der har hjælp behov. I har sørget for tøj og sko og mad og soveposer og noget godt til hundene. Vi er med i Kongens Have i Odense den sidste lørdag i november. Det lille private hjælpeprojekt Husvild har sammen med Gambyspejderne, Foreningen Sand og Hundemor Fyn samlet varmt fodtøj, tøj, hundemad og andre fornødenheder til byens socialt udsatte og hjemløse borgere. Vi har fået en masse donationer fra en masse firmaer, og Lebok er så med for femte gang med 250 støvler og jakker og tøj til folket. Og så har vi jo så fået spejderne med os, som selv kontaktede os og har samlet en hel masse ind selv. Soveposer er kun til gadesoveren, så derfor har vi en mængde trailer. Vi har ikke fået så mange, men der er en til dig. Altid. Ikke også? Så hvis du ikke går lige nu, så får du den lige efter Anker og det har snakket. Det kan du godt holde ud. Super. Projekt Husvild er på gaden det meste af året, men uddelingen, når vinteren og julen nærmer sig, er noget særligt. Tak for invitationen til at komme her igen i år. Sidste år var det jo hen i byen, nu er det her i Kongens Have. Så derfor har man i de senere år blandt andet inviteret byens borgmester Anker Bøje til at komme og sige nogle ord. Det er jo godt, når vi nærmer os den kolde tid, og vi nærmer os julen, hvor det kan være ekstra svært på mange måder, at der også er mange, der rækker hænderne frem imod hinanden og hjælper hinanden. Desværre, så er der jo rigtig meget brug for alle jer frivillige, som også er her i dag. Og i år kom også tidligere socialminister Annette Vilhelmsen forbi med nogle paralleller til H.C. Andersens eventyr om den lille pige og svovlstikkerne. Og i denne kulde og mørke, der gik en lille, fattig pige med bart hoved og bare fødder. Odense er en mangfoldig by, og der skal være plads til alle mennesker. Og nogle er kommet mere godt af sted med deres liv end andre, og nogle er kommet galt af sted med det af forskellige grunde. Og det er ikke altid, man er selvforskyldt i det. Og uanset det, så skal der være plads til alle mennesker i vores by. Og det er det et udtryk for, at der er en social indignation. Man vil gerne hjælpe mennesker, der har et særligt behov, og særligt udsatte har det særligt svært. Og nogle af dem er jo alkoholikere, så det ved noget, og nogle er multimisbrugere, og nogle er narkomaner, og nogle har bare et uslet og dårligt liv. Men inde i hvert eneste menneske, er der et menneske, der ønsker at have det godt og have det rart. Nogle har mistet deres familie og børn og er ensomme og forladte, han er sagt. Så der er mange mennesker, der er mange triste skæbner, og så er det godt at mærke, at der er rigtig mange, der vil gøre en ekstra indsats. Nu nævnte du her i din lille tale det her med fattigdomsgrænsen, og den har man valgt at fjerne. Men det er vel ikke kun det, der har noget med det her område at gøre. Det er jo ikke kun det, der er årsagen. Nej, det er det ikke. Og jeg tror også, at det der med at tro, at der kun findes én årsag til, at man er hjemløs eller udsat, det er jo meget mere komplekst end det. Men når man nu har fjernet den her fattigdomsgrænse, så var det, altså da vi satte fattigdomsgrænsen, så var det jo simpelthen et forsøg på at sige, at vi bliver nødt til at have noget at tage udgangspunkt i. Det er jo ikke bare gjort med fattigdom, men der er altså børn, der lever i nogle rigtig, rigtig skidt vilkår. Og de skal altså have nogle andre muligheder, end det, der bliver sat op. Og jeg er meget bekymret. Nu er jeg lige med kontanthjælpen. At man nu går ind og laver det her moderne kontanthjælpsloft. Det betyder faktisk, at folk kan ikke komme til tandlæge. Børnene kan ikke holde ferie, som andre børn kan. De kan ikke engang måske være sikre på, at de skal have den mad, som de har brug for. Jeg synes simpelthen, det er en falliterklæring. Jeg har lige fået... Jeg er så heldig at købe en 1,40 gange 2 meter dynebetræk. Ja. Og der har jeg selvfølgelig en masse dyner, der passer. Ja, det er det. Men jeg har dyner, jeg har også det vil jeg meget puder og sengetøj. Vi løb ind i Isabella og projekt Husvild, da vi ville foretage research til et indslag om den seneste rapport fra Socialforskningsinstituttet om hjemløshed i Danmark. En rapport, der tager udgangspunkt i den femte optælling af hjemløse i uge 6 siden 2005. En rapport, der definerer hjemløse som borgere, der overnatter på herberger, hos venner og familie eller på gaden. Men jeg ved, at der er rigtig mange, der bliver afvist på herberget, på grund af, at der er pladsmangel. Men hvad gør man så, hvis man bliver afvist? Hvor tager man så hen? Jamen, så sover man i den nærmeste park, eller man sover i skuret i Bjerregade. Eller går ned på natvarmestuen og sover der. Men mange af de her mennesker her, de har også posttraumatisk stress, og er ikke i stand til at sove i en sovesal med mange mennesker.
Så derfor er de ofte dem, der ligger ude, ikke også? Socialforskningsinstituttets optælling i uge 6 2015 sagde, at man på det tidspunkt kunne tælle 6.138 hjemløse i Danmark, og at man samtidig vurderer, at 4 ud af 5 har andre problemer end det at være uden egen bolig. At det også er psykisk syge og personer med et misbrug. Jeg går lige til der fedt, så her, hvor man snakker der, ikke? Og står der rød. Og hvordan sådan et liv kan være, fik vi et indblik i, da vi talte med en ung kvinde, der indtil for nylig har været hjemløs i længere tid. Man tager en dag i gang, vil jeg sige. Er pengene løbet tom, så må du have skaffet dem på en eller anden måde, om det er selv i hus forbi, eller som jeg gjorde ud og sælge nok tøj i butikkerne og sælge dem på produktionsskolen. Det kan være mange ting. Nogen går ud og sælger stoffer, eller laver indbrud, eller bliver tvunget til at lave de her ting af andre mennesker. Du tager en dag i gang, og desværre bliver det kit sådan, at man slider meget på venner og familie, og det slider meget på relationerne, og de til sidst forsvinder, og så står du lige pludselig alene. Jamen, hvis du vil have UB-billetter, så printer vi dem bare ud til dig. Nej, okay. Jeg vil gerne have på UB-billetter. Jeg er så sindssygt heldig at have en god familie. Til en vis grad i hvert fald, at de har gjort rigtig meget for at få mig op igen. Så da jeg skred fra en kæreste der, der tvang min mor mig i behandling. Og det gik jeg så i hvad, små 2 år. Og det starter altså på igen nu, tror jeg. Og så stille og roligt, så blev stofferne lidt mindre, og jeg begyndte at skære folk fra og sådan noget. Og så blev den der undercirkel, den blev stille og roligt løftet op. De bliver yngre og yngre, og det er jo det værste. Hvis du allerede kommer ind i et som 18, 19, 20 år, ikke? Kommer ind i det her system, som det duer ikke. Så bliver det sgu for svært at komme væk igen. Ikke? Så jo, der er en kæmpe stigning. Kæmpe stigning i forhold til, hvad, altså nu har jeg været i det her miljø i 10 år. Og for 10 år siden, der, hvis man så en på 20 år, der var inde i systemet, så tænkte man, huha, det var godt nok tidligt, ikke? Men i dag der er det lige før, de giver kompensation for, at 17 år ikke kan bo ude på forsorgshjem og sådan og sådan og sådan. For de har nogle steder at være, jo, ikke? Så altså, der kunne vi godt bruge lidt mere hjælp på en eller anden måde. Wow, der var et par lange underhylder. Må jeg på dem? Jo, du passer. Langt de fleste hjemløse i Danmark lever i København og Aarhus. Og da Socialforskningsinstituttet foretog deres hjemløsetælling i uge 6, blev der i citationstegn kun registreret 173 i Odense. Et tal, som de hos Husvild og andre organisationer, der arbejder opsøgende på gaden, mener er sat alt for lavt. Jamen, jeg har selvfølgelig også læst rapporten og set, at vi skulle have omkring 173 her i Odense. Og det tal er meget, meget højere. Det er i hvert fald det, jeg oplever. Jeg oplever også, at de er blevet meget, meget svære. Både misbrugsmæssigt og psykisk. Mange af dem har dobbeltdiagnoser. De er blevet meget yngre. Meget mere sårbare. Hvorfor er du kommet her i dag? Ja, det er fordi, de uddeler tøj fra Sandforeningen. Det er altid gode. Ja, vi skal have nyt tøj, og ja, det er altid det gode tøj, de har. Nu har jeg fået et par meget for fede vendestøvle her. Ja. Og vi har det hernede ved Sande, og vi har det, de har virkelig, det betyder alt for mig, ikke? Fordi sådan noget her har jeg aldrig haft råd til selv. Selvom det selvfølgelig er behæftet med en vis usikkerhed at skulle opgøre antallet af hjemløse,
så er ingen, der arbejder med problemet, i tvivl om, at det er stigende. Og når man spørger ude i kommunerne, hvor det politiske ansvar for problemet er placeret, så er svaret som oftest, at der arbejdes ud fra en såkaldt Housing First-strategi, hvor der er fokus på at få de hjemløse installeret i egen bolig. Men hvor Housing First-metoden, der er importeret fra USA og Canada, blev lanceret i forbindelse med en national hjemløsestrategi tilbage i 2009, så var den i de første år frem til 2013 hæftet op på ekstra økonomisk støtte fra staten til kommunerne. En støtte, der er sparet væk med den konsekvens, at der også bliver sparet på den kommunale indsats, blandt andet i Odense. Her i Odense er vi så heldige, at vi har Mælkevejen, som også hjælper dem. Vi hjælper dem så også i projekt Husvild med at etablere et hjem. Men der halter jo med bostøtte, og det hjælper alle, og med den psykologiske behandling og misbrugsbehandlingen, ikke også? Mm. Og bostøtte, det er hjælp til rengøring og indkøb, alt sådan noget. Det er hjælp til selvhjælp, ikke også? Hjælp til, at man får kontakt med kommunen, man får kontakt med banken og får lavet sig en budgetkonto. Man får kontakt til læger og til misbrugssteder, og man bliver lige holdt i ørerne med, at nu skal man lige få lavet de her ting her, ikke også? Okay. Og lære, hvordan det er at leve sit eget liv igen, altså. Så det, at man får et tag overhovedet, det kan ikke stå alene? Det kan slet ikke stå alene. Det er slet ikke nok. Man mangler helhedsorienteret indsats. Så det første skridt, det var, kan vi overhovedet skaffe boliger? Ja, det kan vi. Men det er jo ikke bare gjort med en bolig. Fordi når man lukker døren, så er man jo fuldstændig alene med sit misbrug. Og derfor så skal der en meget mere helhedsorienteret indsats til. Men der bliver jo lukket ned for det. Ikke? Jeg tror, man tror, at de udsatte forsvinder, hvis det er, man lader være med at tale om det, og det gør de ikke. Der bliver flere. Jeg ved, at Peter Ravik, da han var rådmand for området, lavede han hjemløse strategi og samlede sit udvalg og satte fuld fokus på det, og det er det, der gav resultaterne. Så måske skal det nye udvalg, det nye rådmand, også lave en strategi for det, sådan så man prøver at gøre en mere målrettet indsats. Jeg ved, at der har været arbejdet med det på forskellige vis, og man har rykket lidt rundt på opholdsstederne i byen. Også i dialog med den, der bruger opholdsstederne. Men jeg tror, vi kan selvfølgelig gøre det bedre, når vi har haft et bedre resultat end det, vi har i dag. Så er der altså en udfordring, vi skal arbejde med. Det er ikke nemt, og det er også perioder, hvor der kommer folk til og fra byen, så man kan ikke helt dømme det på, om vi gør det godt nok. Men en ting er sikkert, at vi skal gøre, hvad vi kan for at hjælpe disse mennesker. Det er de mest udsatte og sårbare, vi overhovedet har.